Hvad skal vi, Nicky? Jeg skal have en kogebog, sagde jeg. Kan du lave mad? Nej, derfor skal jeg have en kogebog. Skal vi ikke se, om vi stadig har vores bøger? Det kan du lige gøre, mens. Okay. Ej, hvor fedt! De er her alle sammen, Nicky! Ja, selvfølgelig. Hvad fanden? Nicky, kom lige! Hvad er der? Skulle du ikke have en kogebog? Nej, jeg skulle lære hækle. Hvad vil du? Hvad fanden er det der? Det er din tegneserie. Flemsomer 1, Dr. Skum. Jeg har den derhjemme. Jeg har sgu ikke lavet nogen tegneserie. Jo. Nej, jeg har ikke. Du kan jo se, den står her. Den bliver solgt i Bog og Idé. Så forklar det. Jeg spørger lige en ansat. Hvad skal du spørge om? Det er onsdag. Undskyld, jeg har lige et spørgsmål. Hej Simon, hvad så? Kasper, hvad laver du her? Jeg arbejder her. Vidste du ikke det? Ved du overhovedet noget, Simon? Han har altid arbejdet i Bog og Idé. Nå, jeg hedder Simon, ikke? Nej, du hedder Carsten. Ja, det er rigtigt. Hvad? Ja, selvfølgelig hedder du Simon. Nå. Hvorfor er der en tegneserie med mit navn på? Fordi du har udgivet den, Simon. Nej, det ville jeg vide, hvis jeg havde. Altså Simon, den er virkelig god. Jeg har den her, og du har også signeret den. Var jeg vågen, da jeg gjorde det? Jeg har også min bog lige her. Det er da også meget sejt, at jeg er med i den. Jeg er så forvirret. Okay, Simon, du har din egen tegneserie. Er det ikke sejt, eller hvad? Jo. Okay, så vær nu bare glad. Hvad klager du over? Okay, jamen, så vil jeg gerne købe den der, Kasper. Skal du købe din egen bog? Ja, jeg har ikke læst den. Okay, Carsten. I sagde jeg ikke, Carsten. Simon, hvorfor drikker jeg en Pepsi i din bog? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke lavet den. Kender du mig overhovedet? Fucking idiot. Skal du have bogen, Carsten? Jeg hedder Simon, men hvad koster den, Kasper? Jeg hedder Jakob. Jakob Aarby. Jeg tror, jeg bliver dårlig. Oh. Tusind tak, fordi I så med i den her lille sketch, som jeg lavede for at sætte fokus på min nye tegneserie Flamesman 1, Dr. Skum. En tegneserie, som der handler om, hvordan jeg blev til superhelten Flamesman 1. Så hvis det altid har undret dig, så skal du helt sikkert læse den her bog. Den kan købes i Bog og Idé, både i butikkerne og online. Og så ligger den også på diverse hjemmesider, hvor den også kan købes, som f.eks. på guga.dk. Men ja, det har været et projekt, som jeg har set mega meget frem til endelig at kunne udgive. Så jeg håber virkelig meget, at I kan lide tegneserien, fordi hvis I kan lide den, og den bliver købt nok, så kommer der en toer. Og det kunne være lidt optur at se, hvordan historien den bygger sig videre fra det, der sker i den. Her. Så hvis du er interesseret i tegneserier, så kan du også købe nu inde i Bog og Idé. Og ja, så er der egentlig ikke så meget andet at sige. Tusind tak, fordi du så med i den her video. Mit navn er Simon, og vi ses i min næste video. Hej alle sammen. You play.